Denne video er præsenteret af Mette Aalykke, din livskvalitetspartner. Mit navn er Mette Aalykke. Jeg vil nu guide dig i en hypnose, der skal hjælpe dig til at kunne slukke for det følelsesmæssige og fysiske alarmberedskab, som du har gået rundt med i din krop. Du har haft det sådan, at du har mærket en hel masse symptomer i din krop, som efter al sandsynlighed er symptomer og beskeder fra din krop om, at du har været stresset. Ikke kun fysisk stresset, men også følelsesmæssigt stresset. For når vi tænker på en hel masse bekymrende og ængstlige tanker, så kan kroppen faktisk nemt gå i gang med at producere stresshormoner. Og når kroppen producerer stresshormoner, så kan man få de her fysiske symptomer. Hjertebanken, eller uro, trykken for brystet, eller sitren, manglende overskud, træthed. Alle mulige symptomer i kroppen, som desværre, så sker der for mange mennesker, det samme, som sikkert er sket for dig, at man misfortolker de her symptomer, bliver bange for det, og tænker, fuck, hvad er det, min krop fortæller mig? Det er da helt galt. Der må da være noget galt i min krop. Den må være syg. Nu skal jeg mærke efter hernede. Ej, nu kommer det igen, det der farlige. Og når man så synes, at noget er farligt, så er det jo, at man trykker på den store røde indre alarmknap. Og når man gør det, så udløses der endnu flere stresshormoner. Som så, hvis det er stresshormoner, det drejer sig om, giver endnu flere symptomer af den slags, som man er ængstelig og bange og på vagt overfor. Så i denne her hypnose vil jeg hjælpe dig med at ændre på den reaktion, som du har haft på det, du har mærket i din krop. Så når du mærker noget i din krop, som kan være stresshormoner, så gælder det jo om at få slukket for de her stresshormoner, i stedet for, som du måske tidligere gjorde, at tænde endnu mere for dem med at blive bange og ængstelig og få en masse negative tanker. Så i stedet for at blive bange, når du mærker de her symptomer, så gælder det om at skifte tankefrekvens og skifte over til sådan en positiv tankefrekvens, hvor du kan sige til dig selv, jeg er sund og rask. Jeg kan slappe af nu. Jeg kan bare parkere de der bekymringer, og så kan jeg sige til mig selv, jeg er fuldstændig sund og rask. Og så gælder det jo også om at på alle mulige andre planer at sige positive tanker til sig selv om fortiden, om nutiden og om fremtiden. For alle de tanker, man har inde i sit hoved, de laver en slags film inde i hovedet, som underbevidstheden kigger på. Og når underbevidstheden kigger på det, du tænker på, så kan underbevidstheden sagtens blive i tvivl om det, du lige ser inde i dit hoved nu, om det er noget, der sker nu, eller om det bare er fantasi. Og hvis det nu er, at du tænker på noget, der er virkelig farligt eller bekymrende, hvis du tænker på, at nu kommer der noget i min krop, som betyder, at jeg skal dø, så vil kroppen jo bare udløse endnu flere stresshormoner, som er vores turbobenzin til at klare det farlige, som vi kan møde i verden. Så vi skal have brudt den her negative spiral, så du kan imødegå stresshormoner og de symptomer, de giver med tryghed, med positive tanker, med afslapning, med alt det, som jeg ville kalde at tune ind på en positiv frekvens. Og når jeg siger positiv frekvens, så mener jeg både en positiv frekvens i dine tanker, en positiv frekvens i dine følelser, som jo kommer af tankerne. For positive tanker giver positive følelser, og negative tanker giver negative følelser. Og sammen med følelser kommer den kemi i kroppen, som hører til. Så hvis du er bange og ængstelig, på vagt, vagtsom overfor signaler i din krop hele tiden, så vil der jo komme stresshormoner for at have turbobenzin til at klare det farlige. Men hvis du er afslappet og tryg,
og er inde i en positiv tankespiral og har tillid til, at du er sund og rask og stresser af og har positive forventninger til, at alting plasker sig godt, så vil din krop komme ind i balance, og så vil du slippe de her stresshormoner, og så vil du slippe de her symptomer. Og jeg har set det tusindvis af gange før. Nej, hundredvis af gange før. Jeg har set det rigtig, rigtig mange gange. Jeg har faktisk klienter hver eneste uge, der har sådan nogle symptomer, som alene kommer på baggrund af de her negative tankefrekvenser, følelser og hormoner, der bliver udløst i kroppen. Så ja, nu skal vi sådan rigtig i gang med hypnosen, så derfor, hvis ikke du allerede har gjort det, så lukker du øjnene og lægger dig godt til rette og gør dig klar til at slappe af. Når du nu har hørt det her et par gange, så kan du godt spole herhen til og starte her, hvor du bare kan begynde at tage et par dybe åndedræt og virkelig, virkelig begynde at slappe af. Mens du hører min stemme, så lader du åndedrættet blive dybere og langsommere nu. Bare pust alt det ud af kroppen, som du ikke har brug for mere. Du kan trække vejret ind og fylde kroppen med en dejlig, dejlig indre ro. Og når du puster ud, så forestil dig, at du puster alle de spændinger ud, som du ikke har brug for mere. Puster alt det ud, som du ikke har brug for mere. Spændinger, bekymringer, uro og stresshormonerne, som jo var det turbobenzin, som din krop troede, den havde brug for, fordi du tænkte på noget, der var farligt og bekymrende. Og fordi du troede, du mærkede noget i din krop, som du skulle reagere på med alarmredskab, men som du jo i virkeligheden skal reagere på med tryghed, så du kan slukke for de stresshormoner, som du ikke har brug for, og dermed slukke for de symptomer, som stresshormonerne gav dig. Du giver dig selv lov til at lade hele kroppen give slip. Give slip på alt det, du ikke har brug for mere. Og mens du tænker over de her ting, jeg har sagt, så bliver du klar over nu, at det her, det handler egentlig om at lytte og forstå korrekt, hvad det er, kroppen siger til dig. Jeg beder dig ikke om at lade være med at lytte til din krop. Jeg beder dig ikke om at lade være med at være opmærksom. Jeg beder dig om at lægge mærke til, at du faktisk kan lytte til din krop og forstå på en anden måde, hvad det er, den siger til dig. Nemlig at, hey, nu skal du godt nok skifte tankefrekvens. Du er på vej ned ad en negativ motorvej, som ender lige ned i grøften. Grøften af angst og masser af symptomer. Så læg mærke til, når du tænker på det på den måde, hvor logisk det føles, og hvor behageligt det er at give dig selv lov til at slappe af nu. Du beslutter dig for nu, lige nu i det her øjeblik, at parkere de bekymringer, der har været. Du har garanteret også været fornuftig og været ved læge. Du har garanteret også fået bekræftet, at der ikke er noget fysisk galt med din krop. Du kan have tillid. Tillid til, at du er sund og rask. Og mærk nu, hvordan hele kroppen begynder at slappe af. Fordi du giver ned og stresser af, slapper af. Og slipper det alarmberedskab ud af systemet, som du ikke har brug for mere. Du kan give slip på den vagtsomhed. Den opmærksomhed, som du har haft på kroppens signaler. Slip på alt det, du ikke har brug for mere.
Luften trænger ned i bunden af dine lunger lige nu. Trænger ned i bunden af dine lunger, langsomt og roligt. Og får brystkassen til at hæve sig og sænke sig. Du puster alt det ud af kroppen, som du ikke har brug for mere. Det er som om, at du nulstiller kroppen. Den er lidt ligesom en motor, der sakner farten. Det kan du måske fornemme. Og det er faktisk også det, der sker i hjernen, når at du bevæger dig fra helt vågen og ned i hypnose. Og videre ned i søvn måske. Som er det niveau, som er endnu dybere end hypnose. For hypnose er bare den helt almindelige afslappede tilstand på vej fra vågen til søvn. Så det kan være dybt. Det kan være mindre dybt. Og det kan være så dybt, det føles som om, at du småblunder og helt glemmer at høre efter, hvad det er, jeg siger. Men du skal vide, at den del af dig, der skal høre det, jeg siger, det er jo den ubevidste del af dig. Måske den bevidste del af dig for længe siden har indset, at du jo ikke er syg. Du er jo rask. Og det, du har mærket, bare var stresshormoner og angstanfald og lignende. Men måske den ubevidste del af dig stadig blev ved med at holde fast i din første indskydelse. I den overbevisning, som du fik skabt, måske for længe siden. Overbevisningen om, at det, jeg mærker nu, det må være farligt. Der er ikke altid overensstemmelse imellem det, som den bevidste del og den ubevidste del synes. Og det er derfor, at du nu skal give dig selv lov til at slappe af, så du kan komme ned i den afslappethed, hvor jeg kan snakke med den ubevidste del af dig. Og lad den del forstå alt det, som den skal forstå. For at du kan bryde den negative spiral, som du har været i. Du lader nu hele kroppen begynde at give ned. Luften trænger ned i bunden af lungerne og renser ud i alt det spænding og alt det uro, du ikke har brug for mere. Og du puster det ud med dit åndedræt. Samtidig mærker du dine øjenlåg være tunge. Træt. Helt tunge og afslappet nu. Du kan slappe af i din pande, i dine kinder og hage og læber. Mærk, hvordan du kan slappe af hele vejen ned igennem hovedbunden og halsen og nakken og skuldrene. Du kan slappe af ud i dine overarme og underarme. Hele vejen ned i dine hænder. Ud i håndfladerne. Ud i spidsen af fingrene. Og måske det nu eller senere begynder at føles som om hænderne begynder at summe af dejlig afslappet. Og så vil du bare synes, at den følelse er super behagelig. Super behagelig og dejlig. Du vil sagtens kunne bevæge dig, klø dig, lægge dig bedre til rette, og du vil også sagtens, hvis du får brug for det eller lyst til det, kunne åbne øjnene. For du har fuld kontrol, skal du vide. Det er dig, der bestemmer. Og skulle der måske det undervejs, at nogen forstyrrer dig, eller kræver din reaktion eller opmærksomhed på noget, så kan du altid vende tilbage fra hypnosen. Også uden min hjælp. For der er ingen, der kan styre dig, og du kan under ingen omstændigheder sidde fast i hypnose. Det er bare den fuldstændig almindelige afslappethed. Og skulle du falde i søvn undervejs, vil du falde i søvn i en helt almindelig søvn. Måske en dybere og mere behagelig, tryg og afslappet søvn. Men en helt almindelig søvn, som du altid vil kunne komme ud af. På præcis samme måde som en hvilken som helst anden søvn.
Men det er egentlig fint, at du kan høre en del af det, jeg siger. Så længe den bevidste del af dig også lytter med, så ved vi, at den ubevidste del af dig også kan lytte med. Og skulle du glide endnu længere ned i det, du kender som drømmesøvn, så ved jeg, at den ubevidste del af dig stadig lytter med i starten. Og skulle du så glide endnu længere ned i den dybe søvn, så er det selvfølgelig sådan, at den ubevidste del af dig også vil begynde at falde i søvn, men du kan jo sagtens lytte til det her om aftenen og falde i søvn til det. Det at lytte til det og høre noget af det er bedre end at slet ikke lytte til det. Og du kan lytte til det om dagen også, så jo oftere du lytter, jo bedre vil din krop og dit ubevidste sind forstå, at du nu skal slippe bekymring. Slippe alarmberedskab. Giv slip på den vagtsomhed, den ængstelighed og den bekymring, som du har haft. Du sender en dejlig, dejlig afslappethed ned igennem ryggen. Ryghvirvel for ryghvirvel. Du kan slappe af i brystkassen og i mavemusklerne. Hele vejen ned igennem mavemusklerne og hofterne og lårene. Ned i knæene og skinnebenene og lægmusklerne. Og ned i dine tæer. En dejlig, dejlig følelse af ro, tryghed og velvære kan sprede sig ind i dig nu. Måske minder det dig lidt om den følelse, som du vil beskrive som følelsen af at hvile i dig selv. Eller følelsen af dyb, dyb tryghed. Eller indre ro. Bare lad følelsen sprede sig. Den rare, trygge, afslappede følelse. Har du mediteret eller lavet mindfulness eller yoga eller lignende transeaktiviteter, så kan du godt lægge mærke til, hvordan det faktisk minder utrolig meget om hypnose. Det er nok i bund og grund nogenlunde samme tilstand. Forskellen alene er bare, at jeg giver dit ubevidste sind positive forslag til at styre din indre alarmcentral på en ny og anderledes måde. Sådan så det, som du førhen gik i alarmberedskab over, det kan du nu imødegå med tryghed og med den mentale strategi, som slukker for alarmberedskab og dermed højst sandsynligt slukker for de symptomer, som du mærkede i din krop. Nu vil jeg bede dig om at sende afslappetheden ned igennem maven og hofterne og lårene og knæene, skinnebenene og lægmusklerne ned i dine tæer. Og tilbage derfra fra tæerne som en bølge. En bølge af velvære, der vender tilbage fra store tæerne og op igennem kroppen igen. Og nu dybere og dybere ind på et celleplan. Afslappetheden når ind i hver eneste lille muskel, nerve og celle. I alt, alt hvad der er dig. Hvis man nu kiggede på hjernens svingninger, så ville man se, at din hjernes svingninger nu sakner farven. Man kunne godt sige, at de tuner ind på en ny frekvens. Det er lidt ligesom et damplokomotiv, der kører langsommere. Hvor at hvis man er meget vågen og angst og i alarmberedskab og i et højt stressniveau, så er der masser af kul på. Så kører både hjernen og kroppen hurtigt. Lige nu sker det modsat. Du giver ned. Slapper af. Lad dit åndedræt blive dybere og langsommere.
Og ikke alene fysisk tuner du ind på en ny langsom frekvens, men også i dine tanker. Vil du mærke, at der bliver plads til positive tanker? Og at positive tanker kommer positive følelser? Og at positive følelser kommer en positiv, god kemi i din krop? Du sender afslappethed dybere og dybere ind i hver eneste lille muskel nærmere selv. Og imens du forstår, at lige nu er din krop i gang med at slippe og lukke og slukke for de stresshormoner, som du førhen måske var i gang med at producere, så føles det rart, ikke sandt? Det føles behageligt, dejligt. Og du lader kroppen give slip i det tempo, på den måde, i det trin, som du er parat til at lade det ske. Og du har sikkert en bevidst del, der følger med i det, jeg siger. I starten hørte den bevidste del af dig sådan meget efter, hvad det var, jeg sagde. Måske du stadig hører meget efter med den bevidste, vågne, analyserende del af dig. Men hvis du nu skulle glemme at høre efter og få følelsen af at bare være så dybt afslappet, at du glemmer at høre efter, eller følelsen af at have en lille smule småblundenhed, eller ja, man kunne også sige følelsen af, at kroppen sover, imens ørerne stadigvæk er en delvis vågne. Så er det helt i orden. Du kan lytte med, eller du kan lade være, for det er dit ubevidste sind, der kan tage alle mine forslag ind og bruge dem, som har værdi for dig, til at skabe gode, dybe forandringer, så du kan blive ladet op nu. Din krop er lidt ligesom en mobiltelefon, der skal lades op. Og hvis at du hele tiden er i stress og angst, bekymring og alarmberedskab, så bruger du alt for meget strøm, alt for meget energi, producerer alt for mange stresshormoner. Men hvorimod, hvis du tuner ind på den positive frekvens, fysisk, følelsesmæssigt, kemisk, så vil du mærke, at energien vender tilbage. Du vil mærke, at det er som at sætte dig selv til ladning i en stikkontakt, som et genopladeligt batteri, der lades op. Du mærker, at energien vender tilbage. Overskud, positivitet, velvære. Du mærker glæden, livsglæden, gnisten, modet, begejstringen for livet. Alt det vender tilbage. Forestil dig nu, at du står på toppen af en trappe med 10 trin. Du kan forestille dig den her trappe som billeder eller en film, som tanker, eller som kroppens fornemmelse af at gå ned ad en trappe. Om du mest forestiller dig i billeder, i film, i kroppens fornemmelser eller i tanker, det ved jeg ikke. Det er lidt forskelligt, hvordan vi oplever, når vi forestiller os ting. Men om du forestiller dig med eller uden billeder, har ikke den store betydning, for jeg ved, du kan leve dig ind i den her forestilling om trappen. Du kan lade den her forestilling om trappen hjælpe dig til nu at gå endnu dybere ned i afslappetheden, endnu dybere i hypnose. For hver trin, du nu træder nedad, vil du opleve, at din krop bliver mere og mere afslappet. Jeg vil tælle fra 1 til 10. For hvert tal går du ned ad trappen et skridt ad gangen for hvert tal, jeg siger. Fordobler afslappetheden i kroppen.
Og du forestiller dig trappen nu. Forestiller dig en behagelig, dejlig, indbydende trappe at gå på. Og du kan tage det første skridt ned ad den nu på 1. Og du kan tage det næste skridt på 2. Og du kan sende afslappetheden videre rundt i kroppen. Videre rundt i kroppen. I hver en lille bitte muskel og nerve og celle. Du puster alt det ud, du ikke har brug for mere. Og dit åndedræt hjælper dig. Hjælper dig til at slappe af. 3. Du sender mere og mere afslappethed rundt i kroppen. 4. På vej ned ad trappen. Og det er måske næsten kilder lidt i maven, når du går på trappen og mærker den der følelse af afslappethed, der fordobles og fordybes for hvert tal, for hvert trappetrin. 5. Og hvis der er tanker, så mærk følelsen af, at du kan glide ned under tankerne. Og betragt dem som skyer på en sommerhimmel, der driver forbi dig. Går dybere og dybere ned nu. Hele vejen ned i afslappethed. 6. Dybere og dybere ned. 7. Dybere og dybere ned. 8. Og måske har der været andre lyde end min stemme, som du har bemærket. Det kan være lyde her fra optagelsen. Det kan også være lyde fra de omgivelser, du befinder dig i. Og der må gerne være lyde. Egentlig, så kan du bemærke, hvordan de lyde, der opstår, kan hjælpe dig til at slappe af. Der kan jo også være lyde, som betyder, at du skal reagere på dem, og så kan du som sagt bare reagere på dem, for du har fuld kontrol. Men lyde, som du ikke behøver at reagere på. Det kan på den mest forunderlige måde hjælpe dig med at slappe endnu mere af. Og du går endnu længere ned ad trappen på 9. Du trækker vejret ind, fylder kroppen med en dejlig ro og puster ud nu på 10. Og går ned ad det næste trin, det sidste trin på trappen. Og er nu nede for enden af trappen. Hvor du kommer til det mest vidunderlige natursted. Og forestil dig nu det her sted. Og igen med eller uden billeder, det ved jeg ikke. Men du kan forestille dig stedet på din måde. Lev dig ind i det. Vær der. Mærk følelsen af at være der nu. Læg mærke til, hvordan der ser ud. Mærk den blide, rare varme fra solens stråler. Fornem den her følelse af, at jeg kunne være fuldstændig nærværende i naturen. I det nuværende øjeblik. Den her følelse af, at jeg kunne betragte et lille støvfnug, der daler igennem en solstråle. Fuglene, der fløjter. Den friske luft i din næse. Og følelsen af solens behagelige, nærmest magiske varme og lys. Du kan mærke den her følelse af varme og lys. Den perfekte mængde varme. Måske har du aldrig sådan rigtig tænkt over det på den måde, at solens lys og varme kan være magisk. Men prøv en gang lige at overveje, hvad solens lys og varme og energi kan gøre. Det er rimelig magisk at tænke på, at der kan ligge et lille
bitte frø nede i den kolde, mørke jord. En hel vinter. Og når så solen stråler, kommer og rammer det frø. Når varmen kommer, så kan det spire. Så kan det spire og vokse og gro og blive til den mest vidunderlige, stærke, prægtige plant, eller blomst, eller træ. Og tænk en gang, hvordan at solens lys og energi kan fortrænge en vinterdepression hos et menneske. Og få vigtige vitaminer i kroppen til at blive dannet. Du kan forestille dig den her dejlige, blide varme. Det er vidunderligt lys fra solen. Forestil dig, at du kan gå hen i en særlig solstråle. Et sted, hvor solen stråler særligt. Blidt, behageligt, lunt. Som et kærtegn på din krop. Forestil dig nu, hvordan solens blide varme trænger ind i din krop, ind igennem huden. Ind i hver eneste lille bitte nerve, celle og fiber. Ind i de dele af dig, som er påvirket af stress. Ind i de dele af dig, som blev drænet for energi. Og nu finder lyset og varmen vej ind igennem huden. Ind igennem hver eneste muskel og nerve, celle. Ind i dig, hvor du nærmest lades op. Som et genopladeligt batteri, der lades op med alt det, du har brug for. Forestil dig den her blide, varme lyset, som finder vej ned til din binyre, som er den del af din krop, der producerer stresshormoner. Du kan forestille dig, hvordan din stresshormonfabrik, binyrene dermed, de fik masser af beskeder fra din hjerne om at producere stresshormoner, fordi du tænkte katastrofetanker. Fordi du synes, du så eller mærkede farlige ting. Og imens de fik flere og flere beskeder om at producere, så oprustede de som en fabrik. Et produktionsapparat, der blev mere og mere hypersensitivt, mere og mere styrketrænet. Og godt til at levere en stor mængde stresshormon, en stor mængde turbobenzin her nu, til at klare det, som du stod i, eller det du tænkte på, og fantaserede om, og bekymrede dig om. Forestil dig nu, hvordan lyset og varmen trænger hele vejen ned til dine binyrer og kobler alt den binyre stress fra, som er opstået i din krop. Fornem, hvordan er det. Dit åndedræt bliver mere dybt og langsomt. Hvordan kroppens muskler slapper af, når du slukker ned for produktionen af stress, turbobenzin. De hormoner, der slukkes ned for nu, kaldes delvis kortisol og adrenalin. Der slukkes for det nu.
Og når der slukkes for det nu, så er det fordi, at dine tanker, dine følelser lige nu, er i en positiv frekvens. For det er dine tanker og dine følelser, de som kommer fra dit hoved, fra din hjerne, fra kontrolrummet deroppe, som sender beskeder til binyrerne om, hvorvidt de skal producere eller slukke for produktionen af stresshormon. Læg mærke til, at dine tanker har en direkte indflydelse på, hvad det er, der sker i dine binyrer. Så hvis du tænker på noget bekymrende, noget farligt, eller hvis du oplever noget bekymrende eller farligt, så sender tankerne, de indre billeder, de ydre billeder, det du ser og oplever, besked til binyrerne om at producere stresshormon til at klare det, der sker. Og hvad enten det så virkelig sker, eller om det bare er noget, der sker i dit hoved, i din fantasi og i dine tanker, eller i dine erindringer, ja, så sker det, at der producerer stresshormon. Og i det her øjeblik, hvor du mærker processen af, at der sker det modsatte i dig netop nu, at du slukker ned, for det produktionsapparat, som sender stresshormoner ud i dit system, så mærker du en glæde, en følelse af velvære. Du mærker den her følelse af, at der er plads til positive tanker. For med positive, tillidsfulde, glade, trygge tanker og følelser, der sender du besked til binyrerne om at slukke ned på unødig produktion af stresshormon. Og hvad er det så egentlig lige, der sker, når stresshormonerne forsvinder ud af dit system? Så forsvinder de symptomer og de beskeder, som din krop gav dig, når den sagde til dig, hey, du har tænkt så meget negativt, du har oplevet så meget stressende nu, at jeg har lavet turbobenzin til dig. Imens du sådan tænker på den her proces og mærker den her mekanisme, så fornemmer du den her følelse af, at det er en feedback-mekanisme. Det er ligesom en cirkel, du kunne tegne fra dit hoved og ned til dine binyrer og tilbage til dit hoved. Når du tænker en negativ tanke, udløser der stresshormoner. For en negativ tanke sender besked til binyrerne om at producere stresshormoner, som så sender stresshormoner ud i kroppen, som fyldes med diverse symptomer og beskeder om, at nu er der stresshormoner. Og hvad kunne de symptomer være? Du har garanteret oplevet masser af både velkendte og ukendte, mærkelige og forståelige symptomer. Måske har du oplevet, at din krop fortalte dig, at den havde stresshormoner ved at øge pulsen, ved at spænde op i musklerne, ved at få en klump i halsen, en trykken for brystet,
en citron, en varme, en kulde, en svimmelhed, en kvalme, en besvimelse. En ondt i hovedet, en søvnløshed, en indre uro. Måske du har oplevet, at din krop fortalte dig, at der var gang i stresshormonfabrikken ved, at dine tanker gik over på en total panisk eller negativ frekvens. I hvert fald har jeg set tusindvis af, hundredvis af gange, at mennesker kan mærke de her forskellige symptomer i kroppen, og så tænke og tolke på dem, hvilket vi jo naturligvis gør. Vi lytter til vores kroppe, og så tænker vi, hey, hvad er det lige, min krop fortæller mig nu? Og man kan godt komme til at misfortolke kroppens besked. Nogle tror, at kroppen har kræft. Nogle tror, at hjertet har en fejl. Nogle tror, der er en blodprop, eller nogle tror, der er kræft. Nogle mærker også den her følelse af, at det er som om, man svæver lidt ud af sin egen krop, sådan en uvirkelighedsfølelse eller klokkefornemmelse. Og kan begynde at tænke, hey, er jeg ved at blive sindssyg? Er jeg psykisk syg? Er jeg ved at blive rappende eller galt? Som du kan høre, kunne der være mange fortolkninger, mange måder at tolke det, som kroppen fortæller på. Og det er mest naturlige, som de fleste mennesker har gjort, og som du garanteret også har gjort, det er at gå til læge. Som så undersøger kroppen rent fysisk og siger, ja, jeg kan godt se, at dit blodtryk er højt, eller ja, og det er det jo, for blodtrykket stiger, hvis at kroppen er i alarmberedskab. Men når så alarmberedskabet og stresshormonerne og alt det her, det slukkes for, så stabiliseres blodtrykket jo igen. Nogle gange så får man at vide, at jamen, der er altså ikke noget galt med dig. Og man begynder også sådan logisk at tro på det. Men så kan det være, at underbevidstheden bliver ved med at tro, at ej, det er virkelig farligt, det jeg mærker nu. Hvad nu hvis? Jeg trykker på den store røde alarmknap, så vi kan sende endnu flere stresshormoner rundt i systemet. Og se så, hvordan spiralen kører som en cirkel. Negative tanker, der sender besked om stresshormoner. Stresshormoner, der kommer ud i systemet og giver fysiske symptomer og signaler, som tolkes som farlige, og dermed bliver der sendt endnu mere besked om at producere endnu flere stresshormoner. Det er denne her spiral, som mange mennesker oplever, som du måske har oplevet at være i. Jeg vil nu sige til dit ubevidste sind, at imens nu lyset, varmen, solen, den magiske energi, nulstiller din stresshormonfabrik, så kan du samtidig begynde at bemærke, hvordan du kan tolke det, din krop fortalte dig. De signaler og de beskeder, din krop gav dig på en ny måde. Du kan lægge mærke til, hvordan du kan tolke det, din krop fortalte dig med tryghed,
som en besked om, hey, nu er det altså tid til at skifte tankefrekvens. Hey, nu er det altså tid til at give jer ned og stress af at leve på en god måde og passe på dig selv. Eller, hey, nu har du vist brug for hjælp. Hjælp til at ændre på ting, situationer, begivenheder eller forhold i din liv, i dit liv eller din livsstil. Der kan være mange ting, som man skal gøre for at slukke ned for de her stresshormoner. Men det at trykke på alarmknappen og blive panisk og bekymret, det giver jo lige præcis det modsatte af det, du har ønsket at opnå. Så tillad nu dig selv at lade lyset og varmen, den her magiske energi, også finde vej ind til dine tanker. Fornem, hvordan det er, som om at dine tanker kan køre i to forskellige spor. De kan køre i et positivt spor eller et negativt spor. På en positiv frekvens eller en negativ frekvens. Du forestiller dig et indre kontrolrum, en indre alarmcentral, hvor du kan skifte tankefrekvens. Hvor du kan skifte fra en negativ tankemotorvej til en positiv. Det er som at opdage, at man kører på en negativ vej, og så tænke, ja, hvis jeg bliver ved med at køre her, så ender jeg godt nok ned i grøften der i den anden ende med en masse stresssymptomer. Så nu tager jeg afkørslen. Nu tager jeg rettet. Tager fat i rettet. Og styrer mine tanker med vilje, bevidst, som en beslutning, du kan tage. Og styr dem op på en positiv vej. For positive tanker giver positive følelser. Og positiv kemi i kroppen. Og dermed velvære. Dermed positive signaler og positive symptomer. Overskud. Balance. Overskud og balance. Så imens du forestiller dig den her indre alarmcentral, det her indre kontrolrum, så se nu, hvordan du skruer ned for stress og angst. Og hvordan du tænder for de positive tanker. Du tuner simpelthen tankerne ind på en positiv frekvens, hvor du kan sige til dig selv, min krop er sund og rask. Min krop er fuldstændig sund og rask. Jeg kan slappe af nu. Og hvad så end du måske har bekymret dig om, så kan du skifte bekymringen ud med en tryg, positiv forventning til, at det skal nok flaske sig godt. Du er født ind i verden med tillid. Tillid, som du benytter dig af hele tiden i masser af forskellige situationer. Og jeg beder dig jo ikke om at være ligeglad med dit helbred eller... Jeg beder dig ikke om at køre på som en kæmpe lokomotiv, der bare bliver fyldt kul på hele tiden. Jeg beder dig om at passe på dig selv og være god ved dig selv. Men jeg beder dig om at lægge mærke til, at der er forskel på, om man er i en fuldstændig ængstelig alarmberedskabsfølelse hele tiden. Eller om man bare er fornuftig og lytter til kroppen og svarer den og giver den det, som den har brug for. Det er lidt ligesom at sammenligne med, at når du er ude i trafikken, så tager du en sikkerhedssele på og
Du holder lidt øje med de andre trafikanter. Men du er ikke panisk og i fysisk alarmberedskab, bare fordi der kommer en bil imod dig. Eller når du står og laver mad ved komfuret, så ved du godt, at du skal være opmærksom på ikke at røre ved den varme kogeplade. Men din krop er ikke i et fysisk kamp-flugt-mode. Du forventer, at du kan stå og lave mad og navigere i det på en god og sikker måde. Og det samme gør sig gældende, når det handler om din krop. Og det at lytte efter kroppens beskeder om, hvorvidt den er syg eller rask. Og det at lytte efter kroppen, hvis den fortæller, at den har stress. En ængstelig og vagtsomhed nytter ingenting. Du kan i dig selv lov til at lytte og forstå, hvad din krop fortæller. Men benyt dig af en fuldstændig rar og tryg tillid til, at din krop kender formlen for perfekt helbred. Og man kan også sige, at når du lader kroppen give ned, og den ikke bruger alt det her overskud på at pumpe en masse stresshormoner ud i systemet, så er der faktisk meget mere overskud til, at kroppen kan gøre det, den er designet til, det den er bedst til, nemlig at tune ind på formlen for perfekt helbred. For din krop kender formlen for perfekt helbred og kan tune ind på den lige nu. Lige nu. Måske du hører andre lyde end min stemme. En mave, der rumler, en bil, der kører på vejen eller lignende. Og alle de lyde, de hjælper dig bare til endnu bedre at slappe af nu. Endnu bedre at slappe af lige nu. Du sender afslappethed rundt i hele kroppen. Imens du ved, at din krop nu kan give ned og slappe af. Giv slip på al unødig alarmberedskab, al unødig bekymring. Du tuner ganske enkelt ind på en positiv frekvens af tanker, følelser. En positiv spiral med positiv kemi. Hvis en krop har været igennem stress i lang tid. Hvis et alarmberedskab har været højt igennem lang tid, så er det, som jeg siger, sådan, at stresshormonfabrikken er temmelig veludrustet. Så er det måske også sådan, at der er nogle meget hypersensitive stressopfangere eller udløser, eller hvad man nu skulle kalde det. Og derfor så kan det godt være, at du vil opleve, at din krop begynder at sende dig de her signaler, som den har gjort førhen. Men det der kan være anderledes, når nu dit ubevidste sind forstår, hvad kroppen fortæller, det er, at du kan imødegå de signaler og de beskeder, som kroppen giver dig. Nu med tryghed. Nu med afslappethed. Nu med tanker på en positiv frekvens. Nu med fuld tillid til, at din krop kender formlen for perfekt helbred og kan blive i den. Du kan imødegå de symptomer, som du førhen panikkede over. Du kan imødegå dem nu med tryghed, med positive tanker, med den adfærd og den psykologiske strategi, som netop fortæller til stresshormonfabrikken dernede, at nu skal der slukkes for dem. Nu skal der slukkes ned for den unødige produktion
og stresshormon. Nogle gange, så kan du bemærke og lægge mærke til, at du kommer til at tænde for stresshormoner med dine egne tanker. De tanker, du kan følge med i, at du har, dem du kan lytte til, dem du kan kigge på. Andre gange, så kan det være, at det kommer sådan nærmest ud af det blå, som en instinktiv reaktion af panik eller stress eller hjertebanken. Måske det, man kalder et panikangstanfald. Eller noget hjertegalop, eller hvad man nu kunne kalde det. Og uanset hvorfra det kommer, om det kommer fra den bevidste del af dine tanker, eller fra den mere ubevidste del af dit sind, så ved jeg, at dit ubevidste sind kan være med til nu at give dig en ny reaktion. Du kan faktisk forestille dig lige nu, at der også inde i din indre alarmcentral er sådan en stor rød alarmknap, som dit ubevidste sind kunne trykke på, når at dit ubevidste sind synes, at nu kom der et signal fra kroppen, som skulle reageres på med kamp-flugt-mode. Og hvad det så end er for nogle symptomer, du har mærket og tænkt, nu kommer det farlige, så forestil dig, at dit ubevidste sind tog et fotografi, et mentalt aftryk af den her kropslige fornemmelse, som du havde forbundet med at være farlig. Og så det fotografi, det mentale aftryk, fast med en ledning til den røde alarmknap. Og den trækker du ud nu, den ledning. Du bryder den forbindelse, den kobling, den sammenkædning af angst, som udløstes i din krop, når du mærkede det, du mærkede. Du behøver ikke en fysisk kamp-flugt-reaktion. Det er rigeligt at gå til længe, hvis der er brug for det. Og du kan i allerførste omgang bare give dig selv lov til at tænke de positive tanker, de positive følelser, som højst sandsynligt vil slukke for de her symptomer. Som bare er din krop, der fortæller, hey, jeg har altså masser af stresshormoner til dig her. Du mærker følelsen af ro indeni. Imens du ser, at du nu tager billedet af de her fysiske symptomer, som du før havde frygtet så meget, og var på vagt efter, mærket efter, lyttet efter og holdt øje med. Og nu sætter du dem fast til en grøn smiley-knap, i stedet for den røde alarmknap. Nu en grøn smiley-knap, som gør, at du kan reagere sådan lidt mere med ro og objektivitet. Så du kan reagere på dem og tænke på dem som det, de er. Harmløse stresshormoner, som du kan slukke ned for med positive tanker og positive følelser. Med små ændringer i din livsstil. Med det at tage vare på dig selv. Med søvn og hvile. Med hypnoser, der hjælper dig til at give ned og slappe af i kroppen. For hver eneste gang, du lytter en hypnose, giver du ned og slapper af i kroppen og giver slip. Man kunne sige, at hver eneste gang, du starter en hypnose, så vil dit stressniveau være lidt højere, end når du kommer ud af hypnosen. Altid lidt lavere, når du kommer ud af hypnosen. Det er godt at lytte hypnose ofte. Dagligt eller flere gange dagligt. Det sænker stressniveauet, alarmberedskabet i kroppen her og nu. Det er som at smøre creme på tør hud. Det er helbredende.
Det er at leve i tryghed og med positive tankefrekvenser, med tillid og tryghed og forventning om, at alting flasker sig godt, som det skal. Det er noget, alle mennesker kan lære. Du har kunnet det helt fra starten. Du kan lære det igen. Du har evnen dybt iboende i dig, og den frigives, udløses og vokser og spirer i dig. Sammen med lyset og varmen, der omslutter dig, fylder dig op indeni, som en livgivende, helbredende energi. Nu vil jeg bede dig om at forestille dig, hvordan du rejser en lille smule ud i fremtiden og ser, hvordan du bruger den her nye strategi. Den nye strategi, hvor du skifter frekvens fra en negativ frekvens til en positiv frekvens, og dermed oplever, at din krop er fuldstændig i balance. Hvordan du vender den negative spiral. Og hvordan du mærker, at din krop, dit sind og alt i dig nu ved, at alt er godt. Oplev, hvor dejligt det er. At du nu kan reagere hensigtsmæssigt og endnu mere hjælpende end førhen. Og forstå de signaler og beskeder, din krop giver dig. Og imødekomme dem og imødegå dem med det, der ligesom hjælper. Og du kan stadig, hvis der er brug for det, gå til lægen, og du kan stadig reagere på at ændre på livsstil eller tanker, eller hvad det nu er, der skal ændres på for stress. Påvirkninger kan være mange forskellige. Det kan være bekymringer, det kan være travlhed. Det kan være ting, man frygter. Det kan være mange ting, der blander sig sammen med hinanden. Men du vil mere og mere fra hver dag, der går, begynde at forstå på en meget mere objektiv og tryg måde, hvad det egentlig er, din krop tidligere har fortalt dig. Og efterhånden, som de symptomer, du har mærket, toner bort, forsvinder bort, og du genvinder balancen fysisk, følelsesmæssigt, mentalt, så mærker du, at din krop er som en mobiltelefon, der lades op. Der lades op, så du genvinder alt det energi, alt det glæde, alt det indre ro, som du måske har manglet. Nu vil jeg gerne bede dig om at forestille dig, at du kan gå tilbage til denne her trappe med de 10 trin. Du kan gå tilbage til trappen med de 10 trinner. Den trappe, som førhen hjalp dig til at slappe af, den hjælper dig nu i stedet for til at komme tilbage. Tilbage fra den dybe, afslappede, behagelige, indadvendte tilstand, du har været i. Hvor dybt du har været, hvor afslappet du har været, det ved jeg ikke. Jeg ved bare, at du nu sådan rigtig kan begynde at bemærke, hvor afslappet du har været, imens du nu forestiller dig trappen og tager det første trin op ad den, 10. Og mærker, hvordan du allerede nu gør dig klar til at rette opmærksomheden udad på rummet omkring dig. 9. Du mærker stadig, at kroppen ligger stille, tung og afslappet. Det er en behagelig afslappethed. En behagelig afslappethed. Men du flytter opmærksomheden lidt mere ud på rummet omkring dig og er klar til at åbne øjnene om lidt og se rummet omkring dig. 8. Og når jeg nu siger det her med at kunne se rummet omkring dig lige om et øjeblik, så ved du, at det jo er jo dig, der bestemmer, så
hvis du ved, at du skal sove lige om lidt, for eksempel, så kan du jo faktisk også vælge at ignorere mine forslag om at gøre dig frisk nu. Men jeg gætter på, at det er tid til at vende tilbage, og derfor kan du gøre dig mere og mere frisk, og mere og mere frisk og fyldt med energi. Fyldt med energi lige nu. 7. Og du kommer hele vejen tilbage. 6. På vej op ad trappen mærker du kroppen live op, blive mere og mere vågen, mere og mere frisk, mere og mere fyldt med energi. 5. Hele vejen tilbage. 4. Dejligt, dejligt, frisk og godt tilpas. 3. Hele vejen tilbage. 2. Ja, og på 1 åbner du øjnene igen. Vær helt tilbage. Dejligt, frisk og godt tilpas. Bliv helt nærværende i rummet. Du kan mærke den indre ro, en dejlig, dejlig ro indeni, som du tager med dig ud af hypnose. En dejlig ro. Og det er lidt som om, du ser dig selv og verden med nye positive briller nu. Gå ind på hypnosehorsens.dk og få mere at vide om hypnoseterapi hos Mette Aalykke. Og her kan du også downloade en gratis hypnose.